Det er lige præcis 4 uger i dag. Så det vil sige, at i de næste 3 uger, det er dem, vi skal tale om. Hvad er det, der kommer til at ske? Nu kan I se her, at det hedder en prægningsfase. Og hvad gør man i en prægningsfase? Ja, man præger. Ting, de oplever, når de bliver ældre, er dårlige oplevelser. Dem kan man godt rette op på. Men når de får dem helt nede i prægningsfasen, så er det uoprettet. Det vil sige, at de vil altid gå til mennesker. Men hvis skeptisk eller sænket hoved, det sådan, så gør den det ikke af lyst, men så gør den det af nød, fordi vi som ejer siger, kom nu, der sker ikke noget, sker der bla bla bla. Og det kan du se resten af livet, for du får det aldrig fjernet, hvis ikke at din valg nu fra 4 til 7 uger er sammen med alt, hvad du kan finde af mennesker.